Hvad så? Gamer. Det er jo lille. Bag på ryggen, Peter. Hvad laver du? Wanna take it to a game? Jeg står der ved helt støsen. Vi gør det der. Jo, gør vi ikke det? Jo, vi skal ud og spise. Ja, det er godt. Jo, vi skal ud og spise. Vi skal ud og lave noget. Vi skal også ud og spise. Og vi skal sidde og vise sammen. Wanna take it to a gamer? Så hvis vi skal lige trække til nogen rundt omkring. Du skal ikke drikke til mig, jeg har fandme tegnet dig. Og lige den der på skulderen. Lige på skulderen. Ja. Hey, du! Hey, du! Hvis du klipper dig, så ved du godt, hvor mange andre der er. Der var en vise, der var et sejt, der var et hjælp, der var et tryk, der var...